spillet nu. Det har jeg gjort nu? Ja. Og her ser vi fra Jack ned i det mest fuldstændig fantastiske. Jeg ved ikke, om man kan se det her på videoen, men det er simpelthen en aquablå farve, der er ubeskrivelig smuk. Og hvis jeg ikke bliver holdt af Roger, så kunne jeg risikere at falde ned i det der meget blå vand. Men jeg kan godt sige, at en oplevelse på Færøerne, som er helt ud over det sædvanlige. Og nu tager vi den lige. Og det, der er så interessant, det er, at vi også har sne på toppen. Og kunne se hele vejen rundt, og så op over. Og vi har været helt op og køre der, hvor der er så meget sne. Vi har spist lammesteg. Den bedste lammesteg, jeg nogensinde har fået i mit liv. Og vi har fået skærpekød, så vi er ved at revne. Så det her, det er en ægte Færøoplevelse. Og her ser I så med Roger. Roger, nyder du at være på Færøerne? Fantastisk! Sig hej til Danmark, Roger. Hej Danmark! Hej hej. Nu skal vi videre i vores oplevelser. Hej hej.